Hej bro. Velkommen tilbage. Shit, det er Kongevær Helsnæs. Kongevær. Vi skal have fat i bobballen for mig, og i dag har vi besluttet at lave en ace challenge. Så vi står her på hul 16. Nok det aceable hul. Aceable. Det er aceable. Super, super kort 40 meter hul. Så skal vi se, hvem af os, der kan ace det først, og om vi overhovedet kan ace det. Vi har lavet nogle regler, sådan så hvis vi ikke acer, så er der måske en chance for, at der er en af os, der vinder. Rammer vi metal? 1 point. Chain out, så det vil sige kæder af en eller anden art. Ja. 2 point. Præcis. Og ace? 1000 point. Ja, så har man vundet. Ja, ja. Men mindre den anden sætter det lige bag. Eller. Præcis. Vi har taget 10 disks med hver hjemmefra. Vi må selv vælge, så det er måske højst sandsynligt lidt zones og lidt putters, for det kommer til at være korte huller. Jeg kommer til at køre 5 zones og 5 challenge SS. Jeg tror, at 2 zones og så lidt forskellige kaster på dig. Ja. Vi flipper med, der starter lige om lidt, og så kører vi alle vores 10 kast igennem. Hvis nu Kenny han er så god, lad os sige, det er ham, der vinder flippet, og han starter, og han acer på 3. kast, så vil det sige, at når det bliver min tur til at køre min 10 kast, så skal jeg også nå at ace 3. kast eller før, for at jeg kan tabe. Så den her video kan tage 1 minut. Det gør også, at vi bruger alle 80 kast, fordi vi kører 4 gennemkørsler her, og 4 på 18, hvis ikke vi acer endnu. Og ikke har acet, og så er det dem med pointet, der vinder. Jeg tror, det giver mening. Skal vi flippe? Skal vi flippe om det? Juli! Kenny starter. Ej, jeg starter, fuck. Spændende! Spændende. Den bedste mand, acer! Banen står altså bare flot i dag. Gør han det med det samme? Ej, den er for lang, men den var god. Nej, der er ikke nok turn på. Ja, det tegner egentlig fint, synes jeg. Ja. Du er ikke helt off. Jeg er ikke helt off. Nej, hvad var det der? Never mind, du er helt den off. Det var helt off. Oj. Næh. God højde. Det er ikke sådan der i hvert fald. Fade. Fade. Åh, den var lige bred nok. Ja, det var faktisk ikke en helt dum linje. Skibby. Ned. Den kan jeg godt lide. Den kan jeg rigtig godt lide. Oh, Metal hit. 1 point. Okay, jeg tror også, jeg starter med mine 2 zones. Ligesom dig. Ui. God højde. God højde, mand. God højde. God højde. Godt. Altså, den er pakket. Den kan jeg godt lide, den der. Ja, den løfter. Høj. Løfter. Den var god ud af hånden. Ja. Nej. Ah, den var bare inside. Too much. God linje, bare meget lav. For lav igen. Jeg synes bare altid, når vi plejer at ace run hop, så bliver den høj. God højde. God højde. Ned hen. Så er vi i gang. Du fører med 1 point. Så er vi i gang. Eller, du, hvis ikke vi er i sig i hvert fald. Okay, jeg har gode vibes, bro. Anden gennemgang. Nope. Åh. Den er for lav. Nej, hvad var det der? Det ligner lidt med mig. Det ligner dig. Skib i. Nej. Fik et bedre skib. Drop. Det der, den ser god ud. Det der træ, drop, det og så tager den træet. Drop ud. Den kan jeg godt lide. Træ igen, eller hvad? Ui. Mæh. Retningen er der. Jeg skal bare lige have styr på højden. God højde. Hvad er det, man skal prøve nogle standstof, faktisk? Er den, der dør? Best looking one fra mig i hvert fald. Lidt mere højde på.
Du. Den er bare straight as arrow, den der. Den er lidt mere straight end gul. Ja. Den er bare overspillet den 80'er. Hej, 3. Okay. Det er svært, mand. Vi skal nok klare den. Third run. Jeg fører stadigvæk med et sølvpoint. Det er ligegyldigt, hvis jeg aser. Den kommer her, Bern. Ah. Nej, hvad var det der? Den er god. Oh, der er ikke engang et point på den. Åh, oh, pusse. Ja, god højde. Højden er god. Retningen ikke så god. Retningen god. Ish. Nej! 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 Kig i! Jeg skulle sige det samtidig. Kom så! Ja! Den er faktisk god, den der. Åh, endnu med tal. Ah, den er pull. Sidste gennemkørsel på det her hul. Nej, den er lav. Den er bare altid venstre, den disk. Yep. Når jeg siger yep, så rammer den det træ der. Sig nok. Jeg troede, den var der! Nej, den var kort hele vejen. Den er for meget til højre. Dunk! Næste vej. Goddammit! Hvor er den? Det kan være, det er den. Den er ikke til du sidst. Sådan en tredje forsøg eller sådan noget. Ja, okay. Den skal i hvert fald have lidt mere, hvis den skal noget. Kom nu. Jeg janker nu. Det er ikke så sjovt. Dunk. Ja, jeg kender i træet. Kenny træet. Nå, ingen aces her. Vi hopper til Holland og prøver igen. Hvem har føringen? Du har ramt metal én gang. Rolig nu. Rolig nu. Vi har ramt metal én gang ud af 80 kast. Så jeg fører med én. Men vi hopper til Holland nu. 52 meter. Den står lige dernede. Mm-hmm. Skal vi flippe igen, Bern? Nu ja. Hvor vi er på et nyt hold. Jeg kalder Jule igen. Jeg starter. Du starter, så får jeg et win-read den her. Okay, fedt. Okay. Fik jeg ikke noget af.
Så blæser det bare op med vind fra højre. Men mindre du bare gør det. Så kunne jeg godt have brugt noget vind der. De skulle få lave alle sammen, mand. Kom nu, lidt vind for højre, mand. Den er der. Nej, der er vind. Jeg troede, den dykkede. Ja, når jeg skal bruge vinden, så kommer den ikke. Og når jeg ikke skal bruge vinden, så kan jeg da love dig for, den bliver væk fra kål. Ah! Bliv over stabil. Næh. Jeg troede, den var der. Close. Nå, vi kører igen. Ej, for den dropper. Wow, den dropper. Ja. Ding. Nej, den er kort igen, mand. Det er helt vildt, det drop, de får der. Okay, den blev oppe. Drop. Nej! Ej, ikke stang. Ej, så du på 2 point. Pis. 2-1, hvad så? Ha. Det er det der med foran, skal være lidt inside, men stadig sådan lige på straight et stykke tid. Det skulle jeg ikke have sagt til dig. Åh, godt. Nej, hvad var det der? Det er det korteste kast indtil videre. Vinden presser dem bare for meget. Ja, præcis. Der er lidt vind for højre. Drop. Åh, okay. Det er den korteste. Det er det korteste indtil videre. Godt løft. For meget hejs. Den går altid venstre, den der. Den er mere overstabil, end jeg regner med. Ja. Næste sidste gennemkørsel. 20 kast tilbage, hver. Vi har ikke ramt lige så meget metal, som jeg troede, vi kunne. Ej, jeg troede også, vi havde været bedre. Stadig længere end din. Ah. Kom nu. Jeg skulle få korpen, de der forhænder der. Der var den. Ej, hvordan? Quantum Leap var igennem kæderne. Slet ikke, så var her højre. Ja, var det kort. Åh! Hej. Åh, et løft. Så løft dog. Det er ikke til at regne med. Derop. Ja, ja. Kan du ikke se den linje? Jeg kan godt lide den der, men den er bare for hård. Ja, men det er svært at vide, om det er lidt medvind, så den dropper, eller lidt højrevind. Den swirler hele tiden. Der er ret stor forskel. Så bare ram stangen i det mindste.
Den er altså overstabil nok, den der... Ja, Ringerzone. Ringerzone, ja. Ja, jeg ville ønske, at de lavede den med tooling. Ned. Ned. Ja, jeg kan godt lide linjen ud af hånden. Kæmpe blæst. Nej. Lige kort. Den er bare en meter kort. Ja, præcis. Løft. Løft nu. Løft nu. Løft nu. Ej. Godt bud, mand. Kom nu, mand. Sidste gennemgang, Bern. Ja. Det er alt eller ingenting nu. Det er også bare kedeligt for videoen, hvis vi er i første gennemgang. Det er derfor. Ja, det er derfor. Spændingen skal være der. Den er der der. Nej. Hvorfor er der ikke vind for højre nu til at droppe den? Nej, så droppe den for meget. Nej. Meld lidt. Så er du på 3 point nu. Fuck. Ja. Nordstabil bliver... Så. Ah, for flæbig. Nope. Godt spottet, Kenny. Jeg skal eddermame droppe meget. Allersidste kast. Den kunne godt, hvis den dropper. Nej, den skal nemlig ikke droppe, Kenny. Den skal have vind for højre. Nå, du skal ramme kæder en gang, eller selv to gange for at tage. Nej, det er ikke sådan der, Bernd. Ned. Så gå ud. Kom nu. Nej! Så også gå ud. Nej, hvorfor dropper de ikke nu? Ja, lidt hvad vinden lige gør. Ej, er der aldrig den der. Ingen stress. Det er de sidste 5. Løft! Ui! Okay, 3-2. Nej. Jo. Nej. Sidste. Skal ramme noget. Kom nu. Den er faktisk ikke dum. Ramstangen. Nej! Kom igen, bro. Du vandt! Fuck! No! Victory! Ja. Tillykke med det. Det føles sgu sådan lidt underligt at vinde en Ace Challenge under Ace. Ja. Ja, men vi skal besøge den her igen. Det er vi nødt til. Ja. Bob, han er min. Ja. 4-1 for i år. 4-1. Det begynder at se rigtig godt ud. Ikke for mig. Nej, men sikkert skylder jeg dig 2 middage, ikke? Ja, jeg vandt også hele sæsonen sidste år. Præcis. Så, det er okay. Jeg håber, I kunne lide at se med, og det ikke var alt for kedeligt, bare at se os stå og chok til højre og venstre. Vi har hygget os i hvert fald. Præcis. Og det er det vigtigste. For det er vores kanal. Præcis. Hvis I godt kan lide content som det her og alt muligt andet Discord, så husk at trykke subscribe. Og selvom det er en Ace Challenge, hvad skal man så, Kenny? Husk at øve jer i ophold 6.